What up boys, velkommen tilbage til endnu en video her på kanalen, og velkommen til, hvad vi officielt kan kalde en serie. Fordi mine damer her i dag skal vi lave et godt gammeldags Food Champions recap. Og som I kan se på titlen, så er der sket noget lidt trist, som jeg selvfølgelig kommer ind på i løbet af videoen her. Så mine damer her, vi gør altså en fast ting. Jeg spillede altså Food Champions igen i weekenden, og jeg skal hermed dele med jer, hvordan det gik. Vi kan starte med at kigge på det hold, jeg brugte. Jeg har selvfølgelig forsøgt at lave et nogenlunde nyt hold. Der var stadig nogle spillere, der gik igen, men jeg prøver at mixe det lidt op for at se, hvad kunne man gøre lidt anderledes i hvert fald. Jeg tænkte først, skulle jeg lave en squadbuilder på det her hold, og så var sådan lidt, vi bruger det sgu bare i videoen, og så kan jeg lige hurtigt vise det frem her. Så meget, meget hurtigt. Alle som kassen, super, super fint. Forsvaret havde jeg Toljan, Winter Wildcard ude på højre bakken, så havde jeg så Van Dijk og Bastoni i det her Centurion på centerbakken, og Theo Hernandez ind på venstre bakken. Det kørte egentlig super fint, det her hold her. Med forsvaret, Bastoni synes jeg var en fin spiller at få ind også. Svageste led var nok Toljan. Og så har vi så midtbanen, der har vi Zakaria, Guimaraes begge to i World Cup version, og så har vi Ronaldo, også det her whatever World Cup promo, de lavede, jeg aner det ikke. Så har vi Nakata, World Cup hero, på midtbanen her, og alle fire spillere gjorde det super, super godt. Guimaraes var en lille smule anonym på grund af den plads, han spillede, men ellers var det egentlig fint nok. Og så op foran har vi altså Politano, Winter Wildcard og Darwin Nunez. Og jeg vil sige, hvis der var, det ved jeg ikke, nogle ting, jeg skulle opsøge omkring det her hold, jamen det vil jeg prøve at komme lidt ind på i løbet af det næste stykke tid, mens I sidder og ser nogle highlights fra mine kampe. Så jeg i sidste uge gjorde altså det her med, at jeg rent faktisk sad og kommenterede nogle af kampene. Her vil jeg også kommentere nogle gange på kampene, hvis det er nødvendigt, men her ser jeg egentlig bare det er totalt random kampe, især jeg bare har valgt nogle af dem, hvor jeg tænkte, der var noget værd at vise, mens jeg egentlig bare sad og kommenterede lidt over det her. Så som sagt, mit største problem med holdet var egentlig, at jeg prøvede at tage et sats med at prøve en ny formation, den her 4-1-2-1-2 version, hvor du ikke har nogen kanter, og det kunne jeg godt mærke. Det var mit største problem, fordi det der ofte skete, det var, at Theo Hernandez og Toljan, mine to backs, som sagt, de blev meget, meget hårdt presset, basically. Der skete det, at hver gang min modstander havde bolden ude på kanten, så i stedet for jeg, når jeg spillede mine andre formationer, for eksempel sidste uge, hvor jeg havde Di Maria ude på venstre kanten og Saka på højre kanten, jamen de kunne hjælpe mig at track lidt tilbage igen og lægge lidt pres. Det skete der ikke her. Hver gang min modstander, som sagt, havde bolden ude på kanten, så var han en mod en med min backs. Og det er trods alt stadigvæk det Toljan Winter Wildcard og det Theo Hernandez i standard guldkort. Det var ikke ligefrem de bedste spillere at have derude, specielt ikke når du, altså hvis der, jeg kan lige så godt sige det med det samme nu, og I kommer til at se det på highlights'en her også. Hvis der var én mand, der fucking terroriserer mig hele den her weekend league, så var det Jorginho. Jeg overvejede legit, om hele den her Food Champions League bare skulle være centreret om ham. Han ødelagde mig. Jeg tror også, der var et run, hvor jeg mødte ham sådan 3 eller 4 kampe i streg, og han scorede hat-trick mod hver kamp eller sådan noget i den stil. Det var måske lidt overdrivelse, jeg laver der, men det var fandme lige før. Altså hold nu kæft, den mand, han decideret ødelagde min weekend. Jorginho, altså det kort, og det var både folk, der havde hans baby-version, eller det var hans mid-icon, whatever. Hver gang jeg mødte ham, så var han insane mod mig. Han straight up smadrede mig. Han knippede mig. Han tog mig bagfra. Okay, sorry. Men det var ret voldsomt. Han var virkelig god. Det var problemet, som sagt. Når jeg så havde fucking Theo Hernandez, som spiller over for ham. Ja, I kan godt selv se det. Der var også på tidspunkt, jeg mødte en, der havde Ronaldinho. Jeg kan ikke huske, hvad det var. Der var en eller anden, der havde en eller anden syg venstrekant også, og han ødelagde også bare Toljan. Jeg manglede noget support fra mine kanter, som jeg ikke havde, fordi jeg spillede den her smalle formation i stedet for. Og så var mit problem også, som sagt, at en spiller som for eksempel Bruno Guimaraes, en spiller, jeg brugte virkelig mange coins på, men han blev bare sådan lidt overflødig i det her hold her, fordi han spiller en lidt, det var ikke en lidt ligegyldig position, jeg ved ikke, om det giver nogen mening. Det var bare som om sådan lidt, at ja, han var fint, altså han gjorde det godt. Han var der bare ikke nok. Altså der var for mange gange, hvor du ved, han modtog bolden nede på midtbanen, og så lavede han en simpel aflevering, og sådan et, okay, jeg kunne lige så godt have købt det fucking standard Toni Kroos til 30k, eller hvad han koster, og så bare brugt ham i stedet for. Så Bruno Guimaraes var sindssygt god, når han rent faktisk havde muligheden for at vise det frem. Han spillede bare ikke en god nok position, det var det, der var problemet. Nakata, vores World Cup hero, som vi så lige scoret der, han gjorde det til gengæld super vanvittigt godt. Og igen, der tænker jeg, altså, hvis du havde en Guimaraes, der spillede den mere central rolle, ligesom Nakata gjorde, så ville du helt sikkert få mere ud af ham. Så Nakata var virkelig, virkelig god. Og Politano, altså nu, jeg er rimelig sikker på hans, jeg tror faktisk, jeg lavede hans SBC lige en udløb. Han er desværre udløbet nu for folk, der ikke kan nå at lave ham, men oh my days, han var insane. Og jeg sagde det også sidste weekend, jeg sagde i min recap i sidste uge, at Politano var insane. Altså, han ødelagde mig, hver gang jeg mødte ham. Han var sidste uges Jorginho.
Nu var det Jason, der tog over bare en scene i stedet for. Så det er lige før, jeg burde lave ham til næste episode, altså for fuck's sake, eller til næste uge. Det her er dog ikke lige coins, men han var godt nok også bare en scene. Virkelig et icon, jeg godt gad at prøve nu, hvor jeg har mødt ham så mange gange. Men Politano, det er lige så godt sige, som det er, carried så hårdt i den her weekend i Kære. Jeg overvejer, om jeg skulle beholde ham på holdet måske, og så bygge rundt omkring ham, som en af spillerne i hvert fald, fordi han var så god, og det er bare sådan, jeg kan ikke allerede nu sige, at nå, men så skal jeg lade mig bruge ham efter en weekend, når jeg trods alt lader han til SBC. Jeg kan ikke bare sælge ham igen, så skal jeg have noget ud af pengene, forstår I? Og så vil jeg sige, den anden spiller, jeg havde op foran, og det var nok det, der var det store downfall også, det var Darwin Núñez, selvom han scorede et flot mål her. Han var bare lidt for... Det ved jeg ikke. Ikke god nok. Altså, han var et fint kort, men i forhold til, hvad jeg gav for ham, og i forhold til, hvad jeg havde forventet af ham, så var han faktisk meget skuffende. Altså, Politano var en bedre spiller. Straight up. Og han var langt billigere at lave. Jeg brugte ikke engang coins på det, men jeg havde nok fået i klubben til bare at lave ham gratis. Så så han var jeg lidt skuffet over Darwin Núñez, som egentlig langt de fleste af de mål, han scorede, var bare tabens, som vi lige så der også. Så jeg vil sige... Ordnet set, hvis der var noget, jeg skulle ende på det hold her, jamen så var det selvfølgelig, at først og fremmest opgradere baksene, men det kan man selvfølgelig ikke, hvis man har lidt begrænsede coins. Ellers så ville jeg i hvert fald totalt gå udenom formationen. Den fungerede i hvert fald ikke for mig. Jeg prøvede igen, jeg ville lave noget nyt, i stedet for bare at køre den samme formation, som jeg altid kører. Også fordi jeg ville gerne prøve at have to angriber den her gang, for jeg føler, at det var det, der ødelagde lidt min weekend sidste weekend med Di Natale, som var alene angriber. Følte jeg var lidt udfordret som alene angriber. Og jeg føler faktisk, at Darwin Núñez og Politano udgjorde et super fint samarbejde. Darwin Núñez var bare ikke helt så vanvittig, som jeg havde forventet. Og Politano kunne selvfølgelig heller ikke carry så meget selv, trods alt, for han er kun underfish rated. Så det er sådan min ordentlige tanke omkring holdet. Jeg ved godt, nu har jeg siddet og brugt 5 minutter på at snakke omkring det. Men ja, nu har jeg siddet og set nogle highlights også omkring det. Og det er ikke, fordi jeg skal sidde hver weekend og lave recap og sidde og snakke om mit hold. Det er egentlig bare, fordi jeg som sagt ikke lavede en squad builder, og jeg føler, jamen, hvis der er noget, jeg skal komme ind på, så kan jeg komme ind på det. Jeg ved godt, at der for eksempel, når JK og Matt laver de her recaps, så plejer de at komme ind på andre ting. De laver en Q&A eller sådan noget der. Og det er super fint, og det kunne jeg sagtens finde på et tidspunkt. Men jeg kan ikke godt lide bare sidde og snakke omkring min weekend. Og om holdet, basically. Så igen, hvis jeg skulle ændre noget lige... Afsluttende her, så var det min backs, jeg ville have Kanter ind, og så skulle jeg have en ny angreb i stedet for Darwin Núñez. Men anyways, med det sagt, så kan I se highlightsene her, og der er en grund til, at jeg har lavet den her video her, fordi det der egentlig sker her, det er bare især en håndfuld tilfældige kampe, jeg har udplukket. Efter 10 kampe, som I kan se her, jamen der var min record altså 5-5. Og det var sådan lidt temaet gennem hele den her Full Champions Weekend. Det var, jeg vandt en kamp, så tabte jeg en kamp. Jeg vandt en kamp, tabte en kamp. Så tabte jeg 2 kampe, så vandt jeg 2 kampe. Det gik sådan hånd i hånd. Altså jeg kom aldrig rigtig sådan i en stor winning streak, hvor jeg bare lå på sådan 9-5 eller sådan noget, hvor jeg havde et stort forspring i antal sejre. Det var altid sådan lige op og ned af hinanden. Så hed det, som sagt, det hed 3-3, så gik jeg 5-5, altså... Det gik sådan meget hånd i hånd, min wins og min nederlag. Så det vil jeg forsøge at lave om på i hvert fald. Og det starter egentlig godt ud med, at nu for at vende tilbage, prøv først og fremmest lidt dyrk det her mål, jeg scorer her. Altså, jeg har lige sat det ind i langsom gengivelse. Hans målmand bugger legit. Hans målmand sidder straight up fast, og jeg havde det faktisk virkelig dårligt med at tage imod det her gratis mål. Men det skulle gøres, let's be real. Det skulle gøres. Vi er en rotte. Vi er en ægte rotte. Så ja... Jeg ender faktisk med at gå op og score til 3-2. Jeg har været bagud 2-0 i den her kamp her, for jeg der har så har fulgt med i highlightsene. Jeg har været bagud 2-0, og så ender jeg så faktisk med at komme op på 4-2 og vinde kampen. Politano igen, der bare var insane. Så ja, jeg glæder mig rigtig meget til at lave om på holdet og forsøge mig med et nyt hold i næste uge. Også på grund af blandt andet de rewards, jeg fik. For jeg der følger mig på Twitter, I kan gå ind og gøre det, hvis I ikke allerede gør. Jeg tror bare, jeg hedder Krause FIFA faktisk derinde, hvis jeg ikke husker helt forkert. Ellers hedder Krause 1499. I finder ud af det. Det kan også godt være, jeg har et link i min beskrivelse. Det føler jeg faktisk, at dengang jeg kan huske. Det er lidt trist. Anyways, jeg har lagt op derinde blandt andet noget af det, jeg fik i mine rewards. Og det er en lille teaser måske til næste uges hold. Så er det sagt. I hvert fald... Med det sagt, jeg så glæder mig bare til at bygge et nyt hold, og jeg synes faktisk, jeg er faktisk glad nok for, at jeg begyndte på det her koncept med Food Champions, og sidde og lave et lille recap igen. Jeg kunne gøre det spændende på andre måder, end det jeg gør her, det ved jeg godt, og det kunne jeg måske godt finde på, men på den anden side, jeg synes det er hyggeligt, og hvis I synes det er hyggeligt, så er det, hvad det er.
Men ja, når det kommer til stykket, vi kan se, at vi har en kamp her, og det er faktisk det, der fører mig til hele pointen med den her video. Jeg vinder den her kamp 4-2. Det er anden kamp, jeg trækker, jeg laver comeback fra 2-0 og faktisk vinder 4-2. Og prøv at se her. Jeg har 6 kampe tilbage. Lige nu er min record 8-6. Hvis jeg skal have 11 wins, som er sådan det hele, oh holy sacred land, ligesom det var, jeg fik sidste weekend, så skal jeg altså vinde bare 3 ud af mine sidste 6 kampe. Jeg skal gå 3-3. Det er ikke svært, også fordi min record er 8-6. For første gang var jeg faktisk sådan lidt foran på antal wins, og så sker der det, at min modstander bare spiller virkelig, virkelig godt. Han spillede så godt, og seriøst, efter 22 minutter, havde han foran 2-0, og han havde bare generelt været insane, så jeg vælger faktisk at quit. Desværre går så ind i næste kamp her. Nu skal jeg bare bruge 3 sejre på bare 5 kampe. Nu har vi startet så godt ud med, at David Nunes faktisk begynder at steppe op her i de sidste par kampe. Jeg spillede den sidste håndfuld kampe, jeg spillede, var han faktisk virkelig god, David Nunes. Men min modstander havde så også en rigtig god angriber. Han havde Ginola, som først og fremmest gør det til 1-1. Han går så også ved at lave taxisparker og gør det til 2-1. Ja, Ginola, og jeg kan lige så godt, det er ikke sidste gang, I hører hans navn i den her kamp her. Han var insane. Vi kommer faktisk lidt igen. Jeg har skiftet en Smolard igen, der også carried i sidste weekend i nogle kampe. Scoret meget, meget heldigt mod med Gini Wijnaldum her til 2-2. Og så tænker jeg, okay, we are back in it igen, mine damer og herrer. Jeg glemte så bare lige, min modstander havde Puskas. Og han havde Ginola, som skulle have trick. Ja. Så det suttede virkelig meget røv. Så igen tænker jeg, okay, op på hesten igen. Smolard, ikke? Oh my days, for vil jeg virkelig ønske, at jeg havde coins til at købe hans kort. Jeg vil ønske, at jeg havde coins til at købe hans kort. Jeg har det jo kun som lånekort. Han er vanvittig, hver gang jeg bruger ham. Men det er Gino Lars, og min modstander scorede til 4-3. Ja. Oh wait, han scorede faktisk også lige 5 mål med Gino Lars, der blev til 5-3. Min modstander scorede 5 mål med Gino Lars. Ja. Så vi går ind i næste kamp. Nu skal jeg gå 3 ud af 4. Og det hjælper selvfølgelig, at vi starter ud med at tage det score til 1-0 på frispark efter 11 minutter. Så ja, jeg skal vinde 3 ud af mine sidste 4 kampe nu lige pludselig. Efter at jeg skulle bare vinde halvdelen af mine sidste 6 kampe, så skal jeg vinde 3 ud af 4. Jeg skal vinde 75% af mine kampe lige pludselig. Vi starter godt med Bruno Guimaraes for os til at komme på 1-1. Men modstander fortsætter altså bare at Kostic her. Og læg lige mærke til. Standard guldspiller Kostic. Are you kidding me? Min modstanders hold var ikke engang super, super godt, men han var faktisk bare en okay spiller, og jeg tror også, jeg var ret tillid på det her tidspunkt her, fordi jeg som sagt lige havde tabt 2 kampe i streg, og jeg var bare sådan, nu skal jeg bare spille færdig, jeg skal bare igennem mine kampe, og så sker det her altså desværre. Vi reducerer til 3-2 meget, meget sent i kampen, og prøv at se det her. Prøv at se en kamp, jeg har i 15-20 minutter. Jeg har en kæmpe chance med Di Maria, og min modstander rykker keeperen, men jeg kan ikke nå at lave shot cancel, så jeg brænder. Og taber 3-2, det vil sige, nu er jeg på det punkt, jeg skal vinde 3 ud af mine 3 sidste kampe. Jeg skal gå 3-0 i 3 kampe. Og så er der godt ud, vi kommer på 1-0 tidligt i kampen, og vi fortsætter faktisk i anden halvleg her. Endelig viser vi noget godt spil. Hurtige kombinationer, Nakata stepper op her, og han igen, som jeg sagde, en af de store fornøjelser på det her uges hold. Han var virkelig, virkelig god. Og vi stopper altså ikke der. Politano stepper altså også op og gør det til 3-0 her. Og som om det ikke var nok, så skal vi selvfølgelig også lige have et hat-trick. Men Akata løber til bolden og sparker den altså bare så godt ind i det lange hjørne, hedder det. Og dermed kutter min modstander. Så vi er 1-0 nu, ude af de 3 kampe. Nu skal jeg bare vinde mine 2 sidste kampe i streg. Så vi er altså ind i næste kamp, hvor vi møder en modstander, der har rimelig godt hold igen. Og mit store problem med den her weekend league her, var sådan set bare, at jeg konstant mødte modstandere med rigtig gode hold. De havde Jorginho. De havde Roberto Carlos på bakken. De havde en rød Neymar, ligesom ham her har. De havde gode hold alle sammen, og jeg kunne sjældent følge med. Nakata forsøger at gøre en indsats her, kommer på 1-1. Og efter vi faktisk har presset på, jeg vil faktisk sige, at vi har presset virkelig, virkelig meget på i den her kamp her. Men så kommer vi altså til det 81. minut. Min modstander ligger den ind over, og igen, prøv at se, han har George Best, der spiller den ind til Drogba. Han havde som sagt rød Neymar, altså. Ja, det her hold her var bare for godt til, at jeg kunne slå det. Og min modstander var faktisk okay. Her der tiltede jeg for sygt at bare løbe ud med Alisson. Kampen var tabt anyways. Det var i døende minutter. Og der sker altså det, at vi desværre ender med at gå. Eller ikke at gå. Jo, det ender vi også med. Ja, vi taber sgu den næst sidste kamp. Og som I kan se, så får vi altså kun rang 4. Eller rang 6 hedder det så, måske. Jeg glemmer lige godt den modsatte vej. Rang 6 får vi. Vi får ikke rang 5, som er det,
jeg gerne ville have det, jeg gik efter, som ja, var det, jeg fik i sidste uge, hvor jeg fik 11 wins. Vi slutter altså desværre af med, at vi slutter faktisk ikke helt af, jeg tabte den sidste, eller jeg tabte den næst sidste kamp, som vi så der. Og ender faktisk med bare at gå ind i min sidste kamp og bare tænke, fuck, nu vil jeg bare hygge. Og jeg møder en modstander, der egentlig havde lidt samme mentalitet. Det var seriøst en fuck kamp, vi begge to fucker bare rundt. Og jeg ender med at vinde 3-0, han laver rage quit. Og så går jeg altså dermed 10-10. Jeg gik 10-10, efter jeg fucked op. Jeg havde 6 kampe tilbage, jeg skulle bare vinde 3 af dem. Jeg kunne nøjes med en winrate på 50%. Det var det, min winrate endte med at være for hele Food Champions. Jeg gik jo 10-10, men så taber jeg altså bare 3 kampe i streg, og gør det svært for mig selv. Skal vinde 3 i streg, vinder den første, taber den næste, og så er det game over, og så kan jeg jo så lige få et nemt dub i den sidste. Så det ender med, som sagt, jeg var en sejr fra, ligesom at jeg i sidste uge fik 11 wins. Så desværre, men det er så åbenbart om min store overraskelse, det var, at jeg troede kun, at du fik en guaranteed, altså den der 3 timer, den der pakke, hvor du får 3 timer freespiller. Jeg troede kun, du fik den, hvis du fik 11 wins. Nej, du får den åbenbart også for 9 wins. Det finder jeg ud af meget overraskende i min rewards video, når I ser den, som kommer ud på kanalen, jeg har lyst til at sige i morgen, faktisk. Der sidder jeg legit og lige pludselig kigger og tænker, men hvorfor er den her Team of the Week pack her? Jeg troede kun, jeg fik 10 wins, ikke 11. Jeg så bare fundet, at man får det for 9 wins, så når det kommer et stykke, så var 9 wins faktisk rigtig godt. Altså 9 wins er faktisk super fint. 11 wins, det eneste meget bedre, du får, er, at du får et ekstra Food Champions player pick, og du kan vælge mellem 5 spillere i stedet for 4. Men ellers ud af det, så får du, hvad jeg tror, du får en ultimativ pakke, som største tiden er shit, ligesom det var for mig sidste uge for eksempel, og så får du været lidt flere coins, 20.000 coins mere, som I guess er okay. Altså, så får du selvfølgelig så direkte kvalifikation. Du får 1250 point i stedet for kun 1000 point, så du skal ikke lige ind og vinde nogle få rivals-kampe for at kvalificere, men det kan man også leve med. Jeg vil faktisk sige over at se 9 wins. Altså, hvis så længe man får Team of the Week-pakken, it's alright. Så ja, mine damer her, det var min weekend her, som jeg sagde, I fucked up. Jeg havde muligheden. Jeg havde faktisk mulighed for at slå rekorden, da jeg skulle bare vinde 4 kampe, så havde jeg lavet mit bedste Food Champions resultat nogensinde. Det skete ikke. Endte med at floppe totalt her til sidst, og det er desværre sådan det er. Men ja, det var min Food Champions recap for den her weekend, for den her uge, mine damer her. Jeg håber ned og se med. Det er noget, jeg vil som sagt lave mere af fremadrettet. Og igen, jeg ved ikke, om jeg skal blive ved med at lave det her, hvor der er et tema, eller hvor jeg skal lave noget sjov eller gennem ud af det, eller hvor jeg bare skal lave en Q&A. I don't know. Lige pt. Hygger mig bare med det, og jeg tror faktisk, det er det vigtigste for mig lige pt. Jeg tror, det vigtigste for mig lige pt. Er bare, at jeg hygger mig med at spille FIFA og lave det, jeg laver. Så, ja, mine damer og herrer, det var for den her video her. Tak for det, som er alle sammen. Håber I nød videoen. Peace out.